Ja, jeg prøver at optage en lille lydtest med den her guitar. Ja, det er bare en prøve. Ja, jeg laver lige et lille eksempel her, hvor den ikke er, hvad skal jeg sige, slået til. Okay, der var den ikke slået til. Så slår jeg den til og sætter noget rumklang på. Eller faktisk spring reverb. Så prøv at se, om I kan høre det. Det tror jeg godt, I kunne, ikke? Eller man kan sætte rummet over på hall. Så kommer det til at lyde sådan her. Prøv at gøre det samme. Eller nogle andre, så kan vi prøve at sætte kort på. Altså det er alt sammen fra selve guitaren. Der er ikke nogen ledninger eller noget som helst. Det er guitaren selv, der producerer det hele. Så nu er der med lidt kort, så prøver jeg bare nogle akkorder, ikke? Prøver vi at knalde kortet helt op. Ja, det var den lille test.